Bam, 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 bam. Jeg kan godt lide at holde den. Jeg holder den. Hej. Kan det være? Klokken er 12.03. Normalt brygger jeg noget filterkaffe. Jeg er blevet rigtig glad for den her. Tilbage til det mundane. Sidste stretch som freelancer. Ja. Jeg har for første gang nogensinde lyst til at studere. Meget ny følelse for mig. Jeg ved ikke rigtig, hvad min plan har været indtil videre, eller nogensinde. Men jeg har ikke rigtig haft en rigtig studie/arbejdsdag, siden jeg blev student i 2020. Jeg bukker mig ned lige nu, for man kan se mig. I 2023 var jeg på dansuddannelse et enkelt år, men det gælder ikke helt, for den startede 10 og sluttede 16, og den var 3 dage om ugen. Så havde jeg ekstremt meget fravær. Men ja, jeg har lyst til at lave noget nyt. Lære noget nyt. Vende et kapitel i mit liv. Så er det jo nu, jeg egentlig får en eller anden form for nostalgi over den her hverdag, jeg har haft mig i 5-6 år. Og det er jo ikke sådan rigtig en hverdag. Men kom med og se, hvordan mit liv har set ud. Det har skiftet en del. Der er nogle perioder, hvor jeg slet ikke har lavet noget som helst. Og så er der nogle perioder, hvor jeg har lavet rigtig meget. Men i voksenøjne har jeg aldrig nogensinde lavet noget rigtigt. En hverdag lige nu er en lille bitte smule speciel. Når folk spørger mig, hvad jeg går og laver for tiden, så plejer jeg at svare, jeg chiller meget for tiden. Og det er ikke løgn. Jeg chiller rigtig meget for tiden. Jeg blev diagnosticeret med bipolar lidelse i 2023. I starten var min eneste måde at opnå stabilitet ved, at jeg havde et meget lavt funktionsniveau. Før i tiden så plejede jeg at afhænge rigtig meget af de her hypomanier eller manier for at opveje alt det, jeg havde mistet, når jeg var depressiv. Jeg spiste sådan en kvart bøttidsvitin. Eller var det en halv? Nej, det må have været en kvart. Det tog mig rigtig lang tid med absolut ingenting, før at jeg kunne opnå den her baseline stability, som jeg så kunne arbejde ud fra. Og i 2025, der har jeg egentlig arbejdet rigtig meget på at presse det her funktionsniveau op. Min mad. Det er jo ikke normalt, at man ikke rigtig kan lave mere end én ting om dagen uden at blive depressiv. Men jeg har prøvet at presse det op, så jeg kan have et normalt produktivt liv som alle andre. Jeg er der ikke 100% endnu, men jeg synes, jeg er der. Jeg synes, jeg er begyndt at blive meget bedre. Bipolaritet er lidt ligesom et batteri. Når du bruger for meget af det, sådan er det jo med alle mennesker. Alle har et batteri. Men bipolar specielt, der er det, at hvis du kommer til at tippe lidt op, så tipper du meget ned. Hej Bingo. Jeg tager mikrofonen af nu. Vi har modtaget en Franco-pakke. Det betyder, at vi skal lave unboxing til Frankos Instagram. iPhone setup be like this. Altså jeg vil også sige, at i dag er altså en dag, hvor jeg laver lidt mindre, end jeg plejer at gøre. Jeg har 5 faste timer om ugen, jeg underviser, så er der lige noget preparation time i det. Jeg er også virkelig tit vikar, så her i januar, der havde jeg sådan noget 8 timer om ugen-agtigt. Altså det er jo stadig ikke et normalt fuldtidsjob. For mig er det ret meget. Jeg skal til at gå nu. Jeg har filmet en unboxing video med Franco. Der er ingen grund til at gøre det, andet end at jeg bare synes, det er fucking sjovt. Jeg er vokset op som YouTube-barn, så jeg tror, det har været meget naturligt for mig altid at lege lidt micro-influencer. Nu skal jeg endelig til åbent hus. Jeg har ingen idé om, hvad det indebærer. Se min video på Frankos Instagram. Jeg skal nok linke den nede i deskriptionen. Jeg har altid et fucking problem med, at jeg tager min minibus på forkert, altså den på den forkerte vej. Jeg er tilbage, og det var spændende. Det var super spændende. Altså, det virker fucking hårdt. Det virker mildest talt ekstremt hårdt. Jeg har ikke tænkt over at prep en eneste gang for mig selv. Altså, men jeg så nogen skrive sådan en kaningruppe på Facebook, at hun skal prep vand til jeres kæledyr. Og det ramte mig, fordi der er no way, at Franco skal tørste.
Is it hard, like physically? Last time I taught this, people were like, "Oh, this is a workout." Yeah. Yeah. Okay. Let's do it one more time for the brain. Let's go. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Now when I step. 4. Good. I want the push. Boom, baka, down and a step. Here to support so we can glide down more effortlessly, okay? Yeah? Good with that? Yes. Hej, I kan lige starte med at introducere jer selv. Hej, jeg hedder Maria. Jeg har gået på holdet i 2 år måske. Ja? Jeg hedder Senja, og jeg har gået her siden... Hvornår I sommer, sagt det. september startede. Ja. Ja. Hvordan var koreografien i dag? Det var svært, men for det formidlet på en meget god måde. Ja. Det er sjov og altid god energi i klassen. Mega. Jeg elsker virkelig det at holde for det energi og skønne Patricia. Der er nogen, der er lidt trætte, så får Patricia sådan ligesom stemning op. Så. Vi kører hele vejen rundt, okay? Jeg håber, I alle sammen var sultne. For absolutely nothing. Det er det her, jeg har tænkt mig på så tavlig vis at kalde en video. I morgen så skal jeg til Fredericia med David, og der har jeg en helt anden idé på at lave et eller andet gøjl. Så det bliver meget kort. 2 dage, hvor jeg ikke laver noget som helst. Det. Lige nogle noter her på faldrebet. Nummer 1. Et lille point-and-shoot kamera. Batteri. Kan ikke så meget. Det vil ikke så meget. Har 3 batterier. De er alle 3 været opladt. Nej. Nummer 2. Filme i offentlighed. Det kan heller ikke super meget. Ikke for mig. Det der med at snakke i videoerne, når det ikke er sådan konkret sat op. Heller ikke helt mig. Jeg føler bare på en eller anden måde, at vi skal tillade mig at spamme så meget på min Instagram og lege influencer der. Vi kan godt gøre det her, så bliver folk i det mindste ikke tvunget til det på en eller anden måde. Så nu har I aktivt valgt at træde ind eller klikke ind og se den her video. Jeg har aktivt valgt det. På story, så bliver man bare sådan lidt, og jeg vil gerne se den der story, så kommer den næste, og så skal man klikke 1 million gange, før man kommer videre. På mange måder, så er det lidt solidarisk af mig, eller lidt betænksomt, empatisk ligefrem, at jeg vælger at kompresse mine tanker ned til en YouTube-video. Altså, jeg kan ikke rigtig trække den ud længere. Der har jeg ikke mere. Min plan... Jo, nu siger jeg det i en video, så jeg kommer til at gøre det. Min plan er, inden jeg tager til Fredericia i morgen, så skal jeg i fitness. Jeg gik til personlig træning i... Fuck, I behøver ikke høre historien. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Smid en kommentar. Et eller andet, som YouTube kan lide. Et eller andet med, fuck, en fed video, Patricia. Jeg kan også skrive en masse gange, David, min kæreste. Det kan være, at det sådan der skubber algoritmen lidt op. Måske ikke engang en kæreste, bare skrive David, min erbe. Så kan det være, at det kommer frem, når folk... Ja, det er faktisk smart. Tak for i dag. Hej hej.